Det er med stor fornøjelse, at jeg endelig kan præsentere det bedste dyr i zoologisk have. Det mest intelligente. Det allersmukkeste. Ja, det er... Det er et næsehorn. Hvad? Ja, det er jo det, jeg har prøvet at fortælle dig hele dagen. Maskotten er allerede blevet udvalgt. Alle dine abekattestreger har været totalt spild af tid. Dyrepasserne har allerede valgt næsehornet. Hvor god det er. Nej, Jørgen. Det var da også uheldigt. Jeg skal give dig uheldigt. Nej, hvad nu, Jørgen? Læg den kævle ned, Di. Hør nu, det var ikke min skyld, Jørgen. Ikke kameraet. Nej. Jeg hader dig.